Hej og velkommen til Geometri og Ting episode 5. I dag har vi om statistik og sandsynlighed. Og vi har så sagt mere specifikt om tilfældigheder. Og som I kan se, så har vi 10 terninger her. Og det er så sluttet til, hvad jeg skal lave i dag. Og vi så snakker om frekvenser og procent, sandsynlighed for procentvis og sådan noget. Og diagrammer. Og det vi starter med at gøre her, men jeg har så også dem fra i dag, som I kan se, vi har lavet noget i forvejen her. Klar. Og det vi starter med at gøre, er, at vi trykker her, og så skal vi trykke lige med til at starte med. Så trykker vi SL, og så kommer der en, der hedder slum mellem. Den trykker jeg så på. Og så skriver vi så det mindste værdien først, og i vores tilfælde, fordi det er en terning, skriver vi 1. Og så skal vi huske, at den tryk, den har været med et punktum, og så et komma ned under. Og så skriver vi så højeste værdien, og det er så 6. Og så trykker jeg bare en ting slut, og så trykker jeg bare enter. Og så har vi en ting, der genererer tilfældigt tal her. Og så for at vi skal bruge 10 terninger, laver vi lige hen til 10 der, trækker vi den ned fra hjørnet af, og så laver vi så nogle flere kast med alle terningerne. Og hvis vi laver 100 kast med hver terning, så markerer vi dem alle sammen her igen. Og så skal vi ned i hjørnet her, igen og trække den hele vejen ned til, og så fordi vi har en, der er ved 1, så skal vi 101. Så er der. Og så har vi så 600 eller 10.000 kast i alt. Men så skal vi også have dem her. Så starter jeg med at skrive lige med igen. Så skriver vi T, og så skulle det være et A. Og så er der en, der hedder tal hvis. Så trykker vi den. Så også skal vi skrive området i det. Og det er så A2 til, og så trykker vi snart med 2 punktummer til J101. Og så skal vi så skrive, hvorfor nogle tal vi vil have, den skal tælle med. Og så trykker vi så den igen med punktum, kommer den igen. Og så skriver vi så, fordi det er nummer 1, så trykker vi 1. Og så parentes der. Og så fordi vi ikke, så kan vi også gøre det, hvor vi så, den trykker vi dollars tegnet ved begge de her ting her. Og så kan vi trykke Ctrl C og Ctrl V her. Og så skal vi så lige se her. Så trykker jeg herhen, og ja, for jeg tror det her, og så skal vi hen her og trykke vi tal af. Den skal jeg tage. Leon. Så nu er vi klar til at gå videre til hen her hos procenterne. Og jeg starter så trykke lige med igen. Så trykker vi så lige med M2. Og så skal vi dividere det med det fulde antal, vi har hernede på den. Og det er så M8. Ja. Det ligger så 0,164. Og så fordi vi skal have det i procentvis, så kan jeg jo gange det med 100. Og så bare gøre det samme 5 gange mere. Ja. Du kan også gøre det på en anden måde, så har I her en anden procent, hvor du så gør sådan set det samme igen. Men så skriver bare ikke gange med 100, og så skriver vi, så jeg trykker bare på en knap, der her oppe i toppen er der sådan en procent, når jeg trykker på, og så får du bare det samme tal, bare fra de 30% tegn, og på ikke trykke gange 100. Og
skal vi have frekvensen. Og det eneste, du gør for at finde frekvensen, det er, du trykker lige med, så trykker du så igen M2 divideret med M8. Og så har du frekvensen, og vi kan have lidt flere kommatal på vores frekvens, og det kommer til at være relevant lidt senere for. Så er frekvensen ved alle terningerne samlet. Men vi også kan have frekvensen ved bare terning 1. Så hvis jeg kommer til den del herhen nu, hvor jeg bliver lidt mere avanceret, hvordan man gør det. For jeg bliver sådan et længere regnestykke her, som man kan se. Og det vi så skal gøre her, det er så, at vi går tilbage her. Så skal vi trykke lige med igen. Så skal vi skrive tal S igen her. Det skal så bare være A2 til A101. Og så skal vi så trykke slutparentes, så skal vi lige have tallene, og det er så 1 igen, vi skal bruge. Og så det er slutparentes. Og så skal vi også lige huske at putte det parentes her ved et tal. Så skal vi dividere det her med 100. Og så får vi så, hvad frekvensen ved tegning 1 er. Og så kan vi så igen putte dollarstegn der, så vi får så kan vi så også putte dollarstegn ved dem her nu, så vi kommer til at blive lidt nemmere at ordne resten her. Faktisk gør det endnu nemmere ved, at vi så fjerner dollartegn her ved etal med. Så markerer vi så alle dem her. Og så skal de bare ned til enden her. Så skulle de gerne blive sådan lidt større herhenad. Men jeg har stadig gjort en ting lidt, der er sådan en ting, jeg skal ordne, det er sådan det med at dividere med, fordi jeg har jo så terning 1 og 2, terning 1, 2 og 3, terning 1, 2, 3, 4, og sådan bliver bare ved herinde til terning 1, 2 og 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og derfor skal vi så dividere det med flere tal, så her skal vi dividere det med 200 i stedet for 100.
Jeg synes bare, at man skal gøre det hele vejen derhen, hvor man sådan skal dividere det med sådan mere og mere, jo. Jeg ved det godt, men vi kan også gå hen og snakke om diagram nu. Og det er så ting, at gøre med diagrammet til, at vi kan gå hen og markere det her. Så jeg kan gå op her og trykke på den diagramknap her. Og så kommer til at være så en diagram her. Og så kan vi lige trykke herind og trykke fra L1 til M7. Og så trykker vi OK. Og så skriver vi lige herind og trykker her. Og trykker vi der. Så kommer det også til at være sådan, du kan se en enkelt terning, det her er. Og så der er ikke nok ikke det bedste diagram til at vise dig med. Så kan du gå ind og vælge andre diagrammer, hvor jeg så vil tænke, det vil være et cirkeldiagram, der er bedst, siden det er nemt at se forskellen på forskellige terninger, grund af forskellige farver og sådan noget, jo. Men det er sådan set bare de ting, der er ved det, du kan gøre med det her. Så du kan se sandsynlighed for at slå forskellige slags terninger ud fra forskellige resultater. Og hvis du har den TA og sådan skifte tilfældige sådan, eller andre tal, så kan jeg bare trykke på sletnavn, og så den ændre tallene der. Og det er også det for den her episode. Og tak, og vi ses igen.